bare komme og sige det. Fordi jeg gerne vil få tid til ikke at stoppe. Nej, det er de. Hun er ved den derinde. Hvad nummer programmet det er? Ja, vi har højt for med vores selv. Er det 41? Hvad siger du? 41. Ja, er det nummer 9 derinde nu? Ja. Det er nummer 8. Jeg har i hvert fald været der midt i det. Og det er jo, det har jeg simpelthen. Jeg vil gerne stå og læse det. Nej, fordi det er nemlig, men den lille røde, jeg har, det er 3 år, det kan jeg 15 minutter for. Og den sorte, jeg har, den har jeg så givet 9. Det er så, det er 2 år. Nej, men det er så også, jeg køber den i udtrykket, og så rydder jeg mig selv. Det er den, kun 5. Nej, det er næsten 3. Så har jeg den sorte. Den købte jeg så selv. Så jeg går på handelsskole i 10 minutter om et eller andet, så det er jo heller ikke fordi, jeg er så ude og ride derude, så er det ikke noget, nej. Sådan lidt indtil at starte, sådan at du er sådan et sted mellem en lille sted. Men jeg er så også, jeg er færdigudlært dyrepasser med heste som speciale, så jeg har jo arbejdet med heste, det gør jeg så mere, når jeg går i gang med en ny. Men altså, når det er ens hobby eller noget, så er det heller ikke, man mærker det ikke.